Jeg har det på film i morgen, da. Noget til retten. Noget til retten. Få det her bånd, man vil smaske mig lusse. Smask mig lusse. Yes, far. Kom nu, okay, det var mig. Det var min. Ja. Der var Dalton. Hvor er det? Ja. Sæt dit ring nu. Jeg er i fællesskab. Smutter vi dig? Nej. Bare det. Er det fint? Sandbold derovre, han er helt fra. Jeg vil sgu lidt længere over på dig, ja. Ja, jeg vil sige, at du er fandme derfra, ja. Du er sat derfra. Nej, hvad fra? Ja, der er sådan en. Prøv her. Møg fra. Ja, du kan godt være. Jamen, jeg har observeret dig. Vi har kigget på dig alle sammen hele aften i aften. Det kan godt være, at du er sød, ikke også? Men du er sgu en slem dreng. Idiot, mand. Nej. Det elsker du sgu lige nu. Ja, det gør du. Du skal ikke røre dig, det ved jeg godt. Ja, jeg ved godt, hvad jeg mener. Nej, øl og mission. Ja, det er sgu nærmest sin egen skyld. Det kunne jeg næsten gætte til. Det kunne jeg sgu. Men du er sgu sødt nok, når du er sødt. Ja. Kom så, Per. Sæt dig. Det var sgu lige søde ord her på vejen. Selvom jeg ikke må røre det. Undskyld mig. Det er ligesom, at du er lidt en dårlig humør i dag. Der holder bare firmabil ud. Nej, han fyrer. Nej! Gør det! Det tør du ikke, René! Tag den firmabil! Ja, rise firmabil! Kom nu! Det tør du ikke, René! Jeg kan ikke lide bilen. Nej. Prøv lige. Hvad er det? Bare op med en. Op med en. Ja, kom så er der sindssygt fedt. Jakob, han også betyder. Hvad fanden? Åh! Godt! Klar igen. Nå.